Jeg tror, at jeg lader som om, den er helt perfekt, og så går jeg kun med den, når jeg er sammen med ham, eller bare en enkelt gang, så han kan se, at jeg bruger den, eller så gemmer jeg den et eller andet sted. Fordi at jeg kunne ikke klare tanken om, at jeg ville have byttet den, og så på et eller andet tidspunkt ville blive konfronteret med, hvor den egentlig var henne, og jeg så ikke havde den. Det ville jeg synes var vildt dårlig stil. Fordi det er jo kun en sød tanke. Ja. Ej, jeg lader som om, den er helt perfekt. Fordi det var første gang, jeg nogensinde har fået en halskæde i nogen, så det var helt. Jeg tror faktisk, at jeg ville bytte den, fordi med at forsøge at forklare ham, at det var fordi, at jeg ville være ked af, at jeg havde den ikke, når jeg ikke brugte den, og jeg tænkte, at han ville blive gladere, og jeg havde givet mig noget, jeg faktisk selv var glad for at ville bruge. Men det ville være lidt penibelt.